Hvis du har en WordPress hjemmeside, så kan du risikere, hvis du ikke allerede har prøvet det, at din hjemmeside er gået helt ned, og du slet ikke har adgang til noget som helst, ligesom du ser på billedet her. Og jeg vil vise dig her på få minutter, hvordan du kan fikse det og få adgang til det hele, sådan at det her det ikke bare er det eneste, man bliver mødt af, og du går i panik over det. Fordi det er faktisk ret nemt at løse. Det, der sandsynligvis er sket her, det er, at dine plugins på siden, de har blevet opdateret, og så er der kommet noget cookies i det. Og den måde, du løser det på, sådan helt simpelt, det er faktisk bare, at du skal ind og deaktivere pluginsene enkeltvis, for at se, hvor fejlen den ligger, og så får du adgang til siden igen. Sandsynligvis er det der er fejl. Så problemet det er bare lige, at jeg kan ikke komme ind på backenden heller. Så jeg kan ikke komme ind der, hvor jeg normalt deaktiverer pluginsene og gøre det derfra. Så jeg skal faktisk ind på min hosting-udbyder, der hvor jeg har hjemmesiden hostet, og manuelt deaktivere det i filerne. Jeg har det hostet her på den her side, Construction-side.dk, har jeg hostet på Simply, og den ligger her. Det vil se sådan her ud ved mig. Det kan godt være, at du har one.com eller et eller andet. Men jeg viser lige, hvordan du deaktiverer pluginsen herfra. Så det du gør, det er, at du går ind under File Manager, det der, hvor hjemmesiden ligger. Jeg skal ind under den her, der hedder Construction. Hvis du bare har din normale hjemmeside, så skal du ind under den, der hedder Public HTML til at starte med, for at kunne deaktivere. Så jeg går herind, og så går jeg ind under WP Content, og under plugins, og så har du alle de plugins, der ligger på siden. Her er der en helt vild masse, som du kan se. Og den måde, du deaktiverer pluginsene på, nu hvor du ikke har adgang til siden, det er faktisk bare at gå ind, og så tage dem en af gangen, og så omdøbe dem, som du gør herovre i højre side, og så trykker du 1, eller skriv 1, eksempelvis, ændre navn i hvert fald, og så er den deaktiveret. Så går vi lige og kigger, om det har løst problemet ved at opdatere herinde på siden. Det har det ikke gjort. Vi ser, om det er nummer 2 her. Og opdatere, det er det ikke. Code snippet. Der. Det er det ikke. Elemental med brug, dem venter jeg lige med, fordi det er lidt nogle kritiske nogen, så det håber jeg ikke, det er der, hvor fejlen ligger. Så må vi sige, email customize for WooCommerce. Og det er faktisk den, der var roden til det her. Så nu ved du, at det er den her, det er det her plugin email customize for WooCommerce, der er fejlen. Så nu siden op igen, simpelthen. Og jeg kunne egentlig bare lige stoppe videoen her, for nu har du egentlig, nu er det deaktiveret. Men du skal lige aktivere dem, du har skrevet et ved ellers, fordi dem er der sandsynligvis ikke nogen fejl ved ellers. Så du kan lige prøve at dobbelttjekke ved at slette dem, ved at sætte et tal foran dem. Sådan der. Nu er det kun den her, der er deaktiveret. Ind på siden igen. Og det. Der er stadig hul igennem her. Men det betyder altså, at den her den er deaktiveret, så jeg skal lige have tjekket, hvad den gør for mig. Den gør ikke noget sådan visuelt, men hvis det var et plugin for dig, der gjorde noget meget, visuelt, kan man sige, for siden, så vil det nok være en værre omgang, end jeg lige sidder for her. Men typisk så er det et eller andet småtteri, som skal deaktiveres. Og det du så kan gøre herfra, det er at finde ud af, hvad er det her, det gør for din hjemmeside. Fordi den lukker siden ned, hvis den er aktiv. Så kan du prøve at arbejde udenom det ved at slette det. Altså du kan jo komme ind nu på hjemmesidens backend, så kan du slette tingene derfra, og så kan du prøve at se, er der et alternativ til det. Hvis der ikke er et alternativ til det, så vil jeg anbefale dig, at du tager fat i din tech-person, der har hjulpet dig med hjemmesiden, eller en eller anden kyndig inden for det i hvert fald, som måske vil kunne gå ind og løse problemet, uden at der skal slettes noget plugin, eller at det skal være deaktiveret. Men det var bare lige, det var tippet til det egentlig. Det er rigtig, rigtig ofte, jeg har set, at det bare er nogle opdateringer og sådan nogle plugins, hvor der er en fejl i. Og den måde, du deaktiverer det på, det er altså at gå ind på hosten, din hosting udbyder, ændre eller finde pluginsene på din hjemmeside, som jeg har vist dig her, og så deaktivere den enkeltvis og opdatere siden. Og så når siden den kommer tilbage, så har du fundet frem til det plugin, som var roden til det onde.
Så ja, du behøver ikke bekymre dig så meget mere, hvis der, hvis der er et problem med din side. Du skal egentlig bare lige følge den her, og så er du sandsynligvis i gang igen med at kunne arbejde videre med din side.